velkommen til Crazy Boys. Vi har fået en ny en på kanalen, det er Jonas. Det er mig. Og i dag vil vi lave en skolevlog. Fuck. Men jeg kan ikke være med hele dagen i dag, på grund af, at jeg skal til tandlægen. Men så bliver det vist mig, der tager over, og så med Victor, som er vores kameramand lige nu. Vil I vinke? Ja, det er ham, der er kameramand. Og vi laver snart en 25 special! Subscriber! Men vi ses derhenne. Hej og velkommen til Crazy Boys. Vi er desværre uden Philip lige nu, fordi han er på tandlæge. Men som sagt, så er vi ude på stjerneløbsruten, og lige sådan fantastisk. Både mig og Victor har en skade, så vi ligger som nogle af de sidste, men ja. Det gør ikke noget, så længe vi bare gennemfører, og vi har det sjovt, og ja. Så er det fint nok, men vi er lige nu på stjerneløbsruten, og der er rigtig så meget at sige med den. Vi ses herfra. Hej. Hej, velkommen til Crazy Boys. I dag der skal vi løbe stjerneløb, og vi er så smart i gang. Det er 5,5 km, vi er stadigvæk ikke færdige. Vi er næsten færdige nu. Ja, det er så lige vores store rangkort her, vi fandt. Men vi er som sagt ved at nå i mål her i stjerneløb, så vi ses bare, når vi kommer i mål. Der vil vi så filme lidt. Vi ses. Hej! Hej, velkommen tilbage til Crazy Boys. Jeg vil bare lige sige god sommerferie til alle sammen, fordi vi har sådan set haft sommerferie i dag, og i dag der er lavet en skoleflok. Det er stjerneløb, og fordi vi ikke kunne filme mere, det var fordi, at vi måtte ikke bruge vores mobiler mere, så blev den også taget. Så ja, men altså, så der må vi ikke filme, da vi kommer i mål. Så jeg vil bare lige sige god sommerferie til alle sammen. Ja, vi ses.